Velkommen mine damer og herrer. Velkommen til KB-hallens vidunderlige verden. En verden af magi og mysterier, galskab og grusomhed. En verden af vold og vildskab og tøjlesløs terror. Men serveret med et ægte dansk smil til en rimelig pris. Velkommen mine damer og herrer. Velkommen alle sammen. Velkommen til både de mere trivielle typer og de anderledes avancerede arter. Velkommen til de lesbiske, til bøsserne, til blotterne. Og velkommen til børnelokkerne med deres glitrende bolseposer i fedtede drakkelommer i små smudsige kælderåbninger på Nørrebro. Og velkommen til dem, der stadig håber på den eneste ene. Velkommen til dem, der er ved at miste den. Velkommen til dem, der er afgivet den. Velkommen til dem, der tager en nat ad gangen. Velkommen til dem, der kun kan holde sig selv ud. Velkommen til dem, der knap nok kan det. Dem kan man forstå. Velkommen til dem, der står overalt i landet bag diskerne og sveder og smiler. Velkommen til dem, der har vasket tøj hele dagen. Velkommen til dem, der er tømmermænd. Vi kender det, vi er med jer. Velkommen til dem, der hænger og dytter i færgelejen eller danner lange køer op ad Strandvejen søndag eftermiddag. Velkommen til søndagsbilisterne, til de lørdagsbiderne, fredagsforførerne, torsdagståberne, der bruger hele ugen, mandagsgrupperne, hverdagsgrupperne. Og velkommen til dem, der sniger sig hen på at købe pornografiske blade i et andet kvarter med opsmålet frakke. Velkommen til dem, hvis hele drømme om fremtiden er, at børnene får en god uddannelse. Velkommen til dem, der bare helst vil puste i deres have og se tingene gro. Velkommen til dem, der går med barberblade i ørerne, fordi de nu har det sådan. Velkommen til dem, der er bange for deres egne alt for virkelige drømme. Velkommen til rødstrømperne og sorterne, til grønspænderne og blålysene, til de gusterfascisterne og kystbanesocialisterne, til de afdankede casanovaer fra badesæsonen i Gilde Leje 1975, til popkunstkaskerne i biografisk halvmørke, til cigaretlæberne, ølmaverne, portionsmæserne, til de daglige læsere i BT, og det er de mange, der mener velkommen, velkommen alle sammen. Og velkommen til borgere, bønder, bisser, vegetar, vampyrer, varulve, papegøjer, pædagoger, pladernakker. Velkommen til de fortabte, de forhåbningsfulde, de forelskede, de forvirrede, de forserede, de forsumpede, til de lasede og de lusede, de lystede og de liderlige, og den lovløse og den lunkne. Og velkommen til fisemiklerne, fæbhanderne, hovedtusserne, dagdaskerne, klamphuggerne, knoldesparkerne. Og velkommen til snekerne, syrskerne, skorstensfejerne, savskærerne, slagterne, chakalerne, sodomitterne, svejerne, sjoverne, stømperne, stikkerne, stakkerne, schusterne, skøgerne, skoldsamlerne, satanerne, strømmerne, spritterne, spritbilisterne, spiritisterne og tyverne, dagens adventisterne. Velkommen. Velkommen til KB-hallens eneste, ægte, autoriserede, utrolige, utrættelige, ustandselige, uhyrelige, ustyrlige, utærlige, underfundige, underholdende, ultra, maxi, hyper, super, gigant, bokse-event. Velkommen. Jeg har en boksekamp her og lidt senere på aftenen, så jeg bliver overladet ordet til tonight's host, Mr. Dan Aklen. Thank you, thank you. Ladies and gentlemen, for the viewers out there in the whole world, basically he said a lot of rubbish. And maybe it was the last time ever that he said that many words in a row. Nobody knows what's going to happen tonight. Give